name and being a Ja,
Han starter med angreb. Fordi nu er vi anden over til at være Annettes tur. Ja. Seatbelt. Go! Ja. Nej, over til den sidste. Det er det.
Hvad var det? Det var det. Det var ja. Annette. Og så Pernille. Okay. Ja, så er det omvendt, ikke? Vi er nettet, ikke? Jo. Hun har brugt mindst tid, ikke? Jeg har brugt mindst tid. Ja, så er det en fejl. Okay. Så vi kigger bare på, hvad der er. Ja. Yes.